På vegne af Katastrofestyrelsen formidler vi nu en række af de eftertragtede og nyrenoverede værelser på flygtningefærgen Kronborg, der aktuelt ligger på anker ved ruinerne af VM-bjerget i den tidligere Ørestad. Værelserne er på 5-8 kvadratmeter, de fleste meget en håndvask og 4 indbyggede køer. Nogle få af værelserne har ligeledes en fantastisk udsigt over den sultne Ørestad. Der er fælles bade- og toiletfaciliteter på hvert dæk. Værelserne tildeles primært familier med børn. Boligerne er oplagt til familier, der ønsker at komme hinanden ved og indgå i det fantastiske fællesskab, der præger færgens daglige liv. En forudsætning for at komme i betragtning er, at familien inden for de seneste 2 år har fået udbetalt evakueringsopgørelse på laveste sats.